Han eksploderer lige om lidt. Der optages. Jeg tager hatten på. Mand over bord. Bye bye. Ja, farvel. Hvordan folder man den sammen igen? Ja, det er sgu da en løb. Det er nødredningsflåden. Jan, du har den flotteste barm, jeg har set i dag. Ej, jeg kan ikke huske. Det kan jeg ikke huske. Så må det være at være pige. Skal du sige, så må det være at være